Hej, jeg hedder Jan Irhøj, kommer fra Irhøj Studie. Jeg skal prøve den her akustiske X-Provoke guitar, der flammer i, som man kan se. Og ellers er den jo et sort bagpå. Der er ikke nogen indbygget pickupper eller andet, så det er lige ud af kassen og så spille. Også lige prøve med et plektor, så lidt mere drøn på her.